Tillykke med nomineringen, Anna. Tak. Kom det som en overraskelse? Ja, er du sindssygt, det var en overraskelse. Jeg har fået at vide, at jeg bare ligesom skulle snakke om mit album og min musik. Og så begyndte han at nævne nomineringerne op. Og jeg tænkte sådan, ej, det er flot, dem der ligesom er blevet nomineret. Og så sagde han, og så Åland. Og det tog mig lige et øjeblik at forstå. Hvad tænkte du så, da du fik det at vide, at du var blevet nomineret til prisen? Jeg tænkte, ej, det kan ikke passe. Det er alt for... det kan ikke, der må være sket en eller anden misforståelse. Det kunne være talentet, eller... Men den havde jeg jo også... Den har jeg ligesom blevet nomineret i en gang, men jeg havde bare ikke set det komme så snart. Mm. Jamen... Det at blive nomineret til en pris, det er jo en meget speciel ting, fordi at man måske har tendens til at sige sådan, ah, det er bare en pris, og jeg kan så, det hele det går ligesom fint, og det skal jeg ikke tænke på. Men så kommer jeg til at ligesom, det er jo en kæmpestor ting. Altså det er jo virkelig super spændende og super fantastisk og en kæmpe ære og være nomineret til sådan en stor pris. Og altså, jeg tror ikke, jeg har svært ved at kunne forestille mig, at nogen ikke kan være sådan virkelig påvirket af det. Og jeg kan også huske fra dengang, jeg var nomineret til talentprisen, at jeg ligesom, altså jeg sad virkelig sådan med bankende hjerte i salen, og var sådan virkelig, det kommer virkelig til at betyde meget. Og hvad så, hvis du vinder prisen, hvad skal du bruge pengene på? Jeg har brugt rigtig lang tid på at udvikle det her live show, som er meget, som ligesom har taget utrolig meget energi, fordi det er vi har ligesom udviklet et show, som er meget teknisk krævende. Vi har bygget sådan en boks, som trigger forskellige elektroniske lyde og som samtidig trigger en projektor, som projekterer visuals på nogle balloner, og det er som du kan høre, det er meget forvirrende og meget omfattende, og ikke blevet gjort før, så det har taget utrolig meget, meget energi og også ligesom penge at få det, fordi jeg har ligesom opfundet et softwareprogram, som kan afvikle det her. Så jeg kunne godt tænke mig at ligesom udvikle det her live show endnu mere og prøve at gøre nogle ting, som ikke er blevet gjort før, og bare blive ved med at flytte grænserne og prøve at se, hvor langt vi kan nå med vores liveshow. Mm.